Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Hegårds Storkanal. Her har vi IR4-toget. Type 38. Med rød dør. Og grønne og røde dør. Og 21 af IR4-tog. 21, 38. Og den her video må du godt smide dobbelt like ved. Og mit navn var Dan Hegårds Storkanal. Her fra Lunderskov Station, året 2022. På gensyn i næste video. Husk at smide videoen et dobbelt like.